Hej, Mathias. Jeg ligner sådan en zone, du må ikke... Ja, lige med mig, ja. Jeg er kanelsand på. Hej. Jeg kan jeg godt se, I rofler ud af den her matrikel. Det sviner da ikke særlig meget. Ja, det har vi snakket om, det er et stykke andet. Ja, ja. Der er ikke nogen, der kan fange ham alligevel. Tag ham nu. Så satan. Nå, jeg lader ikke på. Jo. Jeg har et kilo. 5-6 kilo. Ja. Cirka.
Det er alt som bakke. Det er bilen. Jeg har aldrig sat. Anden gang. Ja, det var det. Det er godt, der er en havesnak. Godt, der er en her kanel. Ja, vandet, det er 6 grader.